Hej folk, og godmorgen. Jeg er blevet hjemme fra skole i dag, fordi jeg er syg. Det er vel min første videoblog det her, fordi at det vil jeg gerne begynde på nu. Og lige nu der er jeg faktisk alene hjemme, fordi mor hun er taget ud hun er ude og handle ind, og hun har lovet at købe noget lækkert med hjem til mig. Fordi det vil jeg gerne have. Og det må man godt, når man er syg. Og så sidder jeg her med Hugo, fordi han har været væk. Og når han kom hjem igen, og så er han træt, og så sover han hos mig. Og jeg er lige ved at se en eller anden film, den hedder Once Upon a Time. Den er hyggelig. Nå, men jeg vil egentlig bare lige sådan sige goddag og hej og min første videoblog og ja, alt det der. Og så, jeg ved ikke, hvor tit jeg kommer til at lave sådan en videoblog. Men i hvert fald så, ja. Lige når jeg har lyst og tid og alt det der. Og lige nu keder jeg mig. Jeg keder mig vemmeligt. Så kunne jeg så godt lave en. Og jeg kunne også godt lave en hurtig andet. Men jeg gider ikke. Fordi jeg er træt. Og jeg er næsten lige vågnet. Og jeg ser en kedelig film. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Så, ja. Og ja, spille musik. Ja, og vi kan danse. Og jeg kan sige hej til Hugo. Kan du sige hej, Hugo? Hej. Hvad hedder du? Stop, menneske. Stop.